der kommer navn på lave herinde. Det er ikke en del lave, nej, det er byen lave der. Og han, syvendes kongen, han havde en smuk datter, som hed Ingrella. Ingrella. Hun havde mange bejler. Gitte Krag, nu er det 8. gang, at Skive Roklub er på tur til Silkeborg. Hvad er det, der gør den tur så attraktiv? Jamen det er, at de fleste gange har vi haft super godt vejr, og så griller vi, og så hygger vi os, og vi ror en masse. Vi har det vældig, vældig hyggeligt. Hvilke medlemmer er det for? Det er for alle medlemmer, nye som ældre. Og i år, der har vi jo 3 nye med, hvilket er ret flot.